Ja. Hvad synes I om projektet? Altså, det var et meget godt projekt. Altså, hvordan vi fik lov til at komme over til Sverige, og hvordan vi ligesom havde kontakt med en anden klasse i forhold til, at vi bare ligesom var med vores egen skole. Og det synes jeg, det var meget godt, hvordan vi sådan snakkede med dem op på deres skole, og hvordan vi blev vist rundt i byen. Også hvordan vi viste dem rundt i vores by, synes jeg var rigtig godt. Ja, men jeg synes også, at jeg har fundet mere ud af mulighederne i Sverige, og tænkt ved, og hvordan det er at komme derover. Ja, og ikke betragte det så meget som et helt andet land mere, men mere som noget, der ligger i hjertet. Præcis. Det ligger meget tættere på en andre del af Danmarks Fyn og sådan noget. Hvad vil du gerne sige noget af det? Jeg har allerede sagt det hele. Altså, hvad skal jeg sige? Godt. Ja. Det var så vores evaluering om, hvordan det var. Ja.